Hej, så prøver vi at lave en ny unboxing. Det var Bro sidst med Cicado, og i dag så prøver vi med sådan en 7-tommer skærm til motorcyklen. Den her model hedder M6 og kan en hel masse smart ting. Lad os prøve at kigge, hvad der er i boksen. Jamen, vi har først en manual. Så har vi noget beskyttelsesfilm. Så er der en 7-tommer skærm med lidt kabler. Der sidder fast bag en. Noget mere indpakning. Og så er der sådan en tilbehørskasse. Så er skærmen er her. Tilbehørskassen. Og kigger vi, hvad der er i. Jamen, først og fremmest et strømkabel. Connectorerne er sådan nogle vandtætte connector, når de først er sat sammen, så de er vandafvisende eller vandresistente. Så er der sådan et knogleled og montering til selve skærmen. Så den her på skærmen med de tre her, hvor de her tre skal sidde sammen. Bum, og så til styret. Så er der to kameraer. Et til foran og et til bagved. Så er der nogle embargo-skruer og nogle embargo-nøgler. Og så er der også tire pressure, altså dæktryksmåler, der sidder i. Vi kan lige prøve at åbne sådan en kamera. Se hvad der følger med der. Der følger sådan en klæberpude med. Og nogle skruer, monteringsskruer, hvis man vil skrue det ind i. Og den kan justeres, og kameraet kan drejes. Fantastisk. Kører 720 i opløsning. Og hvis vi skal prøve at kigge på de her tire pressure, eller dæktryks, så følger der et værktøj med, og en selve dæktryksmåleren, og en omløber til at spænde kontra på. Det var lidt om det. Jeg kan også lige tage strømkablen. Det er halvlangt. Nogle vil montere det direkte på batteriet. Det kan man også. Men da det er tænding, røde skal sættes til, så vil det være dumt at sætte den direkte på batteriet. De her de bliver så connectet sammen. Og så drejet her. Ganske udmærket. Der kommer en video, hvor det er monteret, og hvor vi kan lave et review på den. En sidste ting, jeg lige hurtigt vil vise, det er, at der sidder to skruer her på den. Hvor at inde bagved her, der er der to SD-slots. De sidder her. Og vi monterer lige et SD-kort, så vi er klar til at optage. Det øverste, det er til musik. Og hvis du vil opdatere selve skærmen, lige nu der kører den PSI i dæktryksmåling, og hvis man vil have den over på bar tryk, så skal man lige have en opdatering til den. Det gør man via sådan en SD-kort. Og den nederste slot, det er til DVR'en, altså den der optager kameraerne, /dashcam. Og det monteres bare ligesom et ganske almindeligt SD-kort alle andre steder. Bum, ind i, og så den der i igen. Og så skal den ellers bare monteres på motorcyklen. Og det vil der komme en ny video om. Vi ser hvad der sker. Biker Boys ude. Vi ses derude.